rejsedagbog. Nu er vi på vej til Sønderborg, hvor vi skal spille vores første koncert, så vi har faktisk lidt travlt, så vi skal lige skynde os ind i bussen. Vi er i Sønderborghus. Og vi skal have noget lydprøve nu. Vi er sådan en times tid forsinket faktisk. Kommer lidt sent afsted. Og jeg kan høre faktisk, at Peter Sommer er i gang med at lave lydprøve. Så han tager så god tid, tror jeg. Så, men det er første gang i Sønderborg, det må jeg sige. Det har jeg altså ikke gjort før. Så det var meget hyggeligt. Og så Sanne Samuelsen spiller også, så det kan ikke meget bedre. Vi er i Middelfart, hvor vi har overnattet. Vi spillede i Sønderborg i går, og vi skal spille i Odense i aften på Posten. Og havde en dejlig tur på Buddy Holly i Middelfart. Stor succes, hvor der var halvdelen af crewet for Paradise Hotel var der. Så det var en fest. Og så skal vi nu her senere, nu er vi lige hos Pau, vores fotograf, hans forældre, hvor vi lige har overnattet, og så skal vi videre til Odense her og spille på Posten. Og så i morgen så tager vi tilbage til København og spiller vores sidste koncert med Peter Sommer på Vega. Stor Vega. Så nået til vores sidste koncert som opvarmningsband for Peter Sommer. Og det er jo meget passende, at vi skal slutte her i Vega, som jo er uden sammenligning Danmarks fedeste spillested. Og så jeg vil sige Posten. Det var virkelig også et fedt sted. Men Vega, det bliver ikke, for mit vedkommende bliver det ikke meget større herhjemme. Det bliver jo, så det er meget spændende. Man kan godt fornemme, at der er en rimelig sådan lidt tens stemning. Folk er sådan lidt nervøse, men man vil også gerne gøre det rigtig godt. Der kommer mange mennesker, og der kommer også mange mennesker, man kender. Der kommer nok også nogle lidt sådan vigtige mennesker. Så vi vil alle sammen gerne gøre det rigtig godt. Men det bliver da en fantastisk oplevelse. Og det er jo et sted, jeg personligt har været inde rigtig mange gange og se virkelig fantastiske koncerter, så det er jo helt speciel følelse at pludselig selv at skulle stå op på scenen. Men ja, jeg er meget spændt. Jeg glæder mig rigtig meget.
hedder Stoffer og Maskinen, og vi skal opvarme for Peter Sommer. Det første nummer, det hedder De Eneste